alle sammen, og velkommen til den her video. 1, 2, 3. Okay, i dag skal jeg lave noget, som jeg har gjort et par gange før, og det er altså en mad versus slim. Jeg laver en slim, og så skal jeg så prøve at gøre, så man faktisk ikke kan se det slim, men det ligner faktisk mad. Og jeg har gjort det et par gange. Jeg har lavet en juleedition, jeg har lavet en, hvor det bare var sådan random mad. Og inden vi går i gang, så vil jeg lige sige, at hvis du gerne vil poppe op på skærmen, ligesom denne person lige har gjort, så skal du egentlig bare gå herned og trykke subscribe, og så ned i kommentaren skrive #MSquad, og så kan det være, at du kommer op på skærmen i min næste video. Den allerførste, vi skal lave. Okay, så vi skal lave bubble tea. Det er ikke en købe bubble tea, så derfor skal jeg lige selv have lavet bubble teen først. Så det tænker jeg lige, at vi kunne gøre sammen. Det, man skal bruge til sin bubble tea, det er de her... Jeg ved ikke, hvad man kalder dem. Der er jordbærsmag, og så er der min personlige favorit, lychee. Jeg skal bruge et glas, hvor det selvfølgelig skal ned i. Peach iced tea, fordi det smager allerbedst. Så skal man bruge et ret så gigantisk sugerør, og sådan nogle havde min lille søster også, så det var bare mega perfekt. Så skal man bruge noget film. Så skal man også bruge en saks til at klippe i sit sugerør. Det er ikke noget, man sådan behøver, men det gør jeg i hvert fald. Og så skal man også bruge sådan en her. Det behøver man heller ikke, men jeg synes bare, den er ret praktisk, så vi bruger den. Fordi så tager den alt vandet ud, eller det der juice. Lidt jordbær. Bum. Okay, vi er tilbage. Så skal vi så have noget iced tea i, og jeg bruger som sagt bare den her. Please, ikke spil, ikke spil. Nu har vi lavet sådan selve bubble teen, men for at gøre den lidt sådan ekstra og sådan lidt mere bubble tea-agtig, så tager vi sådan noget film, og det skal vi så have udenom. Så tager vi det her udenom, og så skal vi altså have vores sugerør i, og der gør jeg lige, så klipper jeg dem lige skrå, sådan så at det både er lidt nemmere at komme igennem film, og så når man... Skete der derovre? Fordi hvis den nu var helt flad sådan her, og man så stikker den ned, så kan du så ikke komme bubbles op, så det gør ligesom, at når man så suger, så kommer der bubbles med. Så nu har vi faktisk fået lavet vores bubble tea, og så skal vi altså bare lige poke, og så har vi altså bubble tea. Så det her, det var altså madversionen, og nu skal vi så til at prøve at rekreere den her i en slim-version, og jeg ved ikke, hvor godt det kommer til at gå. Jeg tror, der er nok lim her. Jeg kommer altså ikke til at aktivere den, for ellers så bliver den altså ikke samme tekstur og samme sådan gennemsigtighed, hvis man kan sige det. Fordi at hvis jeg laver den nu, så kommer der sygt mange bobler i, så det kommer altså kun til at være lavet af lim, og så kan vi så prøve at aktivere den bagefter. Jeg tror, jeg prøver med noget sort, og så må vi se, hvis jeg nu bare lige putter lidt i, om den så bare bliver lidt mørkere. Så nu skal vi altså til at få samlet vores bubble tea. Okay, så her der har vi kopien, den som vi skal prøve at rekreere. Jeg har taget det sammen, så det kommer til at ligne så meget som muligt. Så skal vi bruge vores film, vores perler. Jeg har bare nogle røde, og så har jeg nogle hvide. Jeg har bare ikke at spille. Nej, de rører ovenpå, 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 de rører ovenpå. Nej. Ej, hvor er jeg dum, hvorfor tænkte jeg ikke på det? Okay, vi laver en omvendt bubble tea. Også selvom, at det overhovedet ikke ligner, så vi bliver bare ved. Vi prøver. Vi tager noget film. Farven er alt for lys. Det havde jeg ikke set, da den var nede i skålen. Det skulle have været meget mørkere. Og så har vi altså lavet den omvendt, så alle de her, de skulle også have været nede i bunden og ikke for oven. Og det kunne jeg altså ikke engang finde ud af. Oh my god. Så det her, det er altså det endelige resultat. Jeg håber, det næste bliver lidt bedre, for jeg vil godt nok sige, at det her det blev en kæmpe fail. Så den sidste ting, vi kommer til at lave, det er kakao, og vi kommer ikke bare til at lave kakao, vi kommer også til at lave flødeskum ovenpå. Jeg har sådan nogle normale sprinkles her, og så har jeg så også lidt en slim-version, der ligner okay. Og så har jeg altså også nogle stjerne-sprinkles, som hvor det er mad, og hvor det ikke er mad. Så det synes jeg bare var mega fedt, så vi skal altså have sprinkles ovenpå. Så nu skal jeg lige have hældt noget kakao op, fordi jeg skal lige se, hvilken farve det sådan har. Jeg ved selvfølgelig godt, det er brunt. Vi skal prøve at lave præcis den her farve, og så venter jeg altså med at putte flødeskum på, fordi det smelter, så når jeg så har fået lavet slim, så det her bare sådan helt smeltet, så det tager jeg så på til sidst. Så det allerførste vi skal, det er, at vi skal få lavet den her
farve i slim, så det skal vi altså prøve at se, om vi kan finde ud af. Jeg starter med noget lim, og jeg har bare den her hvide basic lim. Jeg tænker, at det er den allerbedste. Så tager jeg også noget body lotion i, for at gøre den lidt ekstra stretchy, fordi at vi skal nemlig have noget akrylfarve i, og det vil jeg altså ikke anbefale at putte i, men det er altså det eneste, jeg har for at kunne lave den brun, så det er ligesom det eneste, jeg ligesom kan gøre, og det ligner sådan okay, den her farve. Jeg tror, der skal sådan rimelig meget i. Jeg har fået lavet farven, og jeg tror faktisk, den er sådan rimelig god. Den er lige lidt mørkere, tror jeg, end den rigtige kakao, men jeg tror, at når den så også lige bliver aktiveret, sådan at det bliver sådan nogenlunde den samme farve. Så det eneste, vi mangler nu for kakaoen, det er altså, at den bare skal aktiveres, og der kan jeg lige et lille trick her. Super smart. Og hvis jeg kommer tilbage, så er den altså aktiveret. 3, 2, 1, nu! Okay, så nu har jeg fået lavet den om til slim, og nu skal vi altså bare til at få samlet den. Vi skal selvfølgelig have vores kakao op i skålen. Nu skal vi så have vores flødeskum på, og herover der har vi så selvfølgelig normal flødeskum, og over på den anden side der har vi så noget hvid clay, og jeg tænker, at det nok er bedst, hvis vi starter med at lave slimversionen først, fordi den smelter ikke, men det gør den her altså. Når det her kommer i, så begynder det allerede at smelte med det samme. Så jeg tror, vi starter med faktisk først at lave slim, og så bagefter så laver vi maden. Så vi skal have lavet en swirl ovenpå. Upsies. Den putter vi ovenpå. Så tager vi så vores sprinkles. Vi har både de her stjernesprinkles, og så har vi de her sådan lidt mere normale sprinkles. Jeg ved ikke rigtig, hvad man vil kalde dem her, men bare sådan tivoli krymmel-agtige. Så vi har fået vores flødeskum på, og så har vi også noget krymmel ovenpå. Og nu skal vi faktisk bare gøre det samme herover. Det ligner okay. Jeg vil sige, flødeskum og krymmelen er sådan rimelig spot on. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det, men det er sådan cirka det samme krymmel også. Nu flødeskum begynder at lidt ned i kakaoen, men det vidste jeg godt, at det ville gøre det, derfor jeg sådan lavede den her først. Farven af kakaoen vil jeg sige, den her den er lidt mere sådan karamelagtig i forhold til den her, den er lidt mere sådan en mørkere farve. Så det her, det var altså vores sidste mad versus slim, og det var altså kakao med flødeskum. I må også meget gerne skrive ned i kommentaren, hvilke andre madting man kunne lave. Nu har jeg lavet nogle drikkevarer, kunne det være et eller andet, der kunne have været sjovt. Og ja, så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i min næste video. Hej hej!